I Danmark der bor vi i et land, hvor flere og flere bliver ensomme. Det at have en god ven ved sin side, det er alt afgørende. Hold kæft, vi har det godt. Halløjsa! Hej hej, Jeg hedder Niklas, jeg hedder Emil. og tilsammen der driver vi Cykeldrengene. Så vi er her nu. Storbjerg og Sindbjerg. Overordnet set, så er Cykeldrengene jo Niklas og Emil, to gode kammerater. Så kan jeg se, at der er et rødt kryds her ved Almen Sø. Yes, det er første stop. Anden stop, det er Slåensø. Og Slåensø, der slår vi lejr for natten. Cykeldrengene, de består af et stærkt venskab, et unikt venskab, i hvert fald hvis du spørger os. Vi kan overkomme selv de hårdeste ture. Skal vi den vej? Lad os gå. Det har jeg sgu gjort med vilje, jeg skal tage ind. Det bliver rød som en rej. Ja, men så bliver det brun igen bagefter. I 3. og 4. klasse, der flytter Emil ind på samme villavej som jeg selv. Så vi har jo fulgtes til skole, fulgtes hjem fra skole, fulgtes til fodbold, fulgtes hjem fra fodbold. Vi har været med til hinandens konfirmationer. Vi har fulgtes ad igennem livet. Et liv uden hinanden, det ville være svært at forestille sig. Jeg vil ikke kunne være dig. Overhovedet ikke. Det vil slet ikke være en mulighed. Jeg vil nok godt kunne undvære dig, men jeg vil have svært ved det. Meget ærligt. Helt tilbage i folkeskolen, der får vi den idé, at vi vil cykle jorden rundt. Så cykler vi afsted i 2018, og vi cykler 24.391 km rundt om jorden. Og da vi så kommer hjem, der deltager vi i Alene i Vildmarken, hvor vi vinder overlevelsesprogrammet. Dernæst har vi skrevet en ny verdensrekord på indlandsisen, hvor vi som det første nogensinde har cyklet fra vestkysten til østkysten. Cykeldrengene er et stort venskab. Vi ved, hvad det vil sige at have nogen, man elsker ved sin side. Så jeg synes, det er skræmmende, at der er flere og flere ensomme i Danmark. Vi har selv prøvet at opleve ensomhed, da vi var i Alene i Vildmarken, da vi var på indlandsisen. Man føler sig som palle alene i verden, men jeg tror ikke, det kan sammenlignes med det, de her mennesker de oplever. Vi har altid haft hinanden, og det er drivkraften for at kunne give mennesker det samme håb for at få en så god kammerat, som man selv føler, man har. Man skulle sgu være et skam, hvis man ikke kunne bruge en dukkert nu, homie. Det er godt lige at få justeret kropstemperaturen. Når man er i naturen, så er der den her stilhed. Det er en slags terapi, som kan hele. Vi tror på, at naturen kan imødekomme de ensomme i forhold til at skabe nye relationer, nye venskaber. Emil og jeg, vi har inviteret en række ensomme mennesker ud på sheltertur, ud i naturen, for forhåbentlig at kunne bringe dem sammen. Ja, tak. Er vi der? Ja. Skal vi have den? Ja, tak. Hvordan har vi det? Hold kæft, vi har det godt. Det vi laver, når vi er på ensomheds-sheltertur, det er, at vi laver mad sammen. Vi deler musik, smage. Vi tager ud og bader. Vi laver bål. Vi laver mad over bål. Vi snakker om alt. Vi snakker om intet. Og så er vi egentlig bare sammen. Vi er ikke mere kvalificerede end andre mennesker til at hjælpe ensomme mennesker, men vi brænder for at kunne støtte og hjælpe og måske gøre en forskel med den stemme, vi nu engang har fået etableret. Hvis vi bare kan give en lille bitte håndfuld mennesker det samme, som vi har, eller i hvert fald håbet om at kunne få det, så gør vi hellere gerne det. Hold kæft, vi har det godt. Så godt, home. Så godt, bro.